biskopperne havde deres bolig her på nordsiden af domkirken. Og allerede Peder Vognsen begyndte at opføre en hovedbygning til bispegården, der lå lige heroppe over for Hotel Royal. Vi ved ikke så meget om den ældste bispegård, men igen ved vi, at Jens Iversen Lange byggede den om, så der kom til at ligge en meget stort, flot palads, 2 etager over høj kælder med portgennemkørsel. Og det, der var meget karakteristisk for det, det var, at der var vinduesglas i de mange vinduer, hvilket vi kan se i de eftermiddelalderlige kilder, hvor det blev kaldt Glarbjerg af samme grund. Til hovedhuset sluttede sig en sydfløj, der strakte sig helt ned til Mejlgade. Om der ud mod Mejlgade også har været et hus, ved vi ikke, eller der kun har været en mur, som der var ud langs Rosensgade. Og på det meget store gårdsplads ved vi, der lå forskellige mindre bygninger, nok blandt andet stalle til biskoppens heste. Vi ved ikke helt præcis, hvilken en af biskopperne, om det var Jens Iversen Lange, eller det først var hans efterfølger, der fra sydfløjen og over til den nordre korsarms gavl opførte et lukket galleri eller en lukket gangbro, som blev båret af 2 søjler, der stod ude, som man stadigvæk kunne køre igennem. Men i hvert fald de sidste biskopper i middelalderen, de kunne gå tørskoet fra deres bispebolig og over i domkirken. De behøvede overhovedet ikke at komme udenfor. Den meget store bispegård, der fylder hele den her karré, tager jo også en god bid af arealet inden for volden. Men der er endnu en institution, der hører til domkirken, som også optog noget af pladsen inden for volden, nemlig skolen, som vi nu vil gå over og se på.